Som I nok kan høre, så er jeg blevet en lille bitte smule hæs. Og der er der en rigtig god grund til, fordi jeg er lige kommet hjem fra Smukfest på Skanderborg for 2 dage siden, må det være. Og det var en rigtig hård uge, må jeg nok sige. Jeg troede faktisk ikke, det ville være så hårdt. Men det var godt nok, det var virkelig, virkelig, virkelig sjovt. Det var slet ikke meningen, jeg skulle med. Der var en uge før, så var der nogle af mine venner, sådan, der skulle afsted. Spurgte, om jeg ikke ville med, og sådan lidt, ej, det vil jeg helst ikke, fordi jeg har også været på Roskilde, og jeg er lige kommet hjem fra 4 måneders ferie, og sådan noget, det skal jeg ikke. Men så kom jeg sgu til at købe en billet alligevel, og det fortryder jeg virkelig ikke. Jeg vil lige prøve at tage igennem sådan alle de her dage om, hvad der er sket, og alle mulige ting, alle de fordele og ulemper ved den her festival, som er sket, fordi at... Nu er det jo 2 år siden, de sidst har kunne holde festival, så det har jo været en stor åbning. Og det var faktisk ikke meningen, at jeg skulle afsted, så jeg var nødt til at købe en billet online. Og det var overhovedet ikke svært, fordi der var godt nok mange, der gerne ville af med deres billetter. Fordi det er jo nogle billetter, folk har købt tilbage i 2019, i håb om, at de skulle afsted i 2020. Men så blev det jo aflyst på grund af corona. Og så kunne de så vælge at få refunderet pengene eller beholde billetten. Og jeg kan huske, at jeg var en af dem, der selv købte en billet dengang og fik refunderet pengene, fordi at hvis nu jeg ikke ville nu. Og som man så ser, så er der jo rigtig mange, der ikke kan, eller fordi de skal noget andet, eller fordi at der er kommet et eller andet op. Så endte det faktisk med, at der var rigtig mange folk, som havde en billet, som ikke fik den brugt. Så den lå der bare derhjemme. Jeg så også her til sidst i festivalen. Hvor der er nogen, der skrev, at de søgte nogen til sådan lørdag eller sådan noget. Og så var der nogen, der skrev, så du kan bare komme og hente den gratis, fordi de kommer alligevel ikke afsted og sådan nogle ting. Men det starter med, at vi egentlig vågner klokken 5-6 stykker hjemme med min ven. Vi er faktisk, for lige at sige, vi er 6 fra Randers, der tager afsted sammen. Vi ligger sådan i samme campområde. Vi er 3 af os, der tager... Nej, vi var 5, der startede med at køre sammen i 2 forskellige biler. Stod op klokken 6, og så kørte der afsted der omkring, ja, var det klokken 7? Jeg kan ikke helt huske det. Fordi at det var, vi ville være deroppe tidligt, så vi kunne få en god plads, fordi at folk de sad jo i kødagen. Folk sad allerede i kødagen om lørdagen, og det startede først om søndagen, fordi folk de gerne ville have en god plads. Og så er det sådan lidt, hvad er en god plads? Men, altså i mit vedkommende, så er det at ligge på mark 1. Der er noget, der hedder mark 1, mark 2, mark 3 på kærligheden. Og så er der alle mulige de her, hvad hedder det, campområder udenfor. Der er noget, der hedder naturlighed og sådan nogle ting. Sådan noget, hvor der allerede er teltet sat op, og der er lidt mere sådan ro på. Men der er det her på kærligheden, mark 1, mark 2, mark 3. Og vi vil gerne ligge på mark 1, fordi at det plejer at være ret fedt der. Fordi på mark 2 er det lidt mere sådan midt imellem, og på mark 3, der skal være ro på et bestemt tidspunkt og sådan nogle ting, ja. Men vi kommer derhen, klokken er nok lidt 10 eller sådan, nej, jo, det tager jo ikke så lang tid. Vi er derhen klokken 9-10 stykker eller sådan noget, og så skal vi prøve at finde hinanden, da vi kører de her 2 forskellige biler. Og det er fuldstændig svært, fordi det er et kaos, fordi man skal sætte os af. Mega langt væk fra selve pladsen, så vi skal aftale og mødes, og så skal vi ligesom have samlet de her vores ting, så vi kan komme afsted. Så vi vælger at tage halvdelen af vores ting og tage en bus derhen til, hvor vi skal hen. Og så gælder det jo ligesom om, at vi skal prøve at komme ind i den her kø, som er så inden at man bliver lukket ind. Og så ender jeg faktisk med at tilbage og sidde alene og vente på, at de andre får slæbt alle tingene ind, så jeg sidder alene i. Jeg ved ikke, 2 timer eller sådan noget, fordi at de andre de skal hente tingene. Har vi et billede, hvor det er, at vi står og venter på, at de andre kommer. Vi får lige lidt mad her, som det er faktisk lidt sjovt, fordi jeg har fået den her craving for pakket tomater. Så det havde jeg en kasse med, så det spiser vi ret meget derhenne. Og så endelig så jeg henter de mig, fordi at nu er vi ligesom klar. Nu har vi fået alle tingene ind i den her kø, og så sidder vi på sådan en mark halvdel, hvor man egentlig også godt kan ligge
sig op. Så man i princippet kan man egentlig bare blive der, så tælle op, når folk de siger nu. Nå, vi ligger så der og venter, og jeg ender faktisk med at falde i søvn, fordi jeg er ret træt. Vi havde været afsted til noget fødselsdag dagen før, så jeg er rigtig træt til at falde i søvn på den her mark. Og vi havde aftalt, at jeg skulle blive og vente med tingene, mens de andre løb, for det plejer jeg ikke at hver gang. Fordi jeg er altid mega skadet, og kan ikke løbe og sådan nogle ting. Og jeg ved ikke, vi sidder og venter i en times tid, 2 timer eller sådan noget. Fordi normalt så åbner de jo først for det kl. 2. Men vi ved altid, at de åbner lidt tidligere. De ender med at åbne 11:30 eller sådan noget. Så lige pludselig sidder der en, der begynder at råbe i højtaleren. Nå, vi skal lige klappe en hånd for alle dem, der har været med til at hjælpe med at sætte det op. Og så lige pludselig med det hele, så siger han bare løb! Nu så åbner pladsen, og alle folk de spaner bare hen ad banen. Og jeg lige vågnede og sådan, okay, hvor er jeg nu? Og folk de vælter rundt på mig, og jeg ligger på teltene og kæmpe kaos, mega kaos. Er du klar eller hvad? Ja. Men de ender så med, at vi faktisk får en ret god plads, og at jeg egentlig bare sidder og venter på, at folk de kommer og henter vores ting. Er det hårdt? Det skal sgu være hårdt. Er det hårdt? Ja. Det skal sgu være hårdt. Kom nu. Den første dag brugte vi jo egentlig bare ret lang tid på at skulle hente resten af tingene, så mig og en anden, mig og Maria, som også er foran os. Vi vender tilbage og passer på vores telte og ting og sådan nogle ting. Mens de andre henter tingene, så det hygger vi os lidt med. Der var mega godt vejr, da vi tog afsted, og så lige pludselig begynder det bare at regne helt vildt. Men når man er sådan lidt fuld og sådan nogle ting, så gør det egentlig ikke så meget. Så er det bare ud i regn, og så dans på det. Og folk de begynder at blive så stille fuld og sådan nogle ting. Altså det er jo sundt, at vi snakker om, så det er ikke fordi, der er noget musik endnu. Så alle er jo bare på de her marker her hele tiden. Og dagen den går egentlig fint nok, og vi går i seng og diverse, og så bliver det lige pludselig mandag, og det er som om dagen den genter, og der, herefter er der kommet endnu en fra Randers, så vi er de her 6 i Randers. Og så opdager vi så, at der er nogen, der sætter telt, som de er om bag ved os, 2 piger, som også er fra Randers, så lige pludselig så er vi ja, en del mennesker fra Randers, nogen vi slet ikke kendte faktisk. Og det her, det er anden dag på Smukfest. Anden dag. Og om tirsdag, jeg mener det var tirsdag, så vågner vi op, vores telt er helt smadret ned. Vågner bare op og er mega forvirret, og sådan, når vi kan høre noget musik, hvad er det for noget? Så går vi ind på sådan, der er sådan en kæmpe sandplæne noget. Folk der har været der, de ved godt hvad det er, hvor der egentlig sker noget næsten hver dag. Og der var der det her beach håndbold, som blev spillet. Hele dagen næsten, tror jeg faktisk. Ja, det blev spillet meget dagen, hvor man kunne vinde alt muligt. Vi blev ikke at så det hele, men jeg er ret sikker på, at man kunne vinde alt mulige ting og sådan ting. Nu er det dag 3 på Smukfest Festival. Og vi overlever stadig. Ja. Og det der mest største problem, når man er på Smuk, det er at beholde strøm på sin telefon. Jeg har været så klog at tage 2 powerbanks med, så jeg har holdt de her 2 powerbanks ret længe. Men ellers er der de her ladestationer, hvor det er, du kan putte en 20'er i, og så kan du lade din telefon ligge
Men der var ikke nogen, der har 20'ere på sig. Der var ikke nogen, der har kontanter på sig. Og så var der en vekselautomat lige ved siden af. Men der skulle man veksle med sedler. Der var slet ikke nogen, der havde noget på sig. Så vi sad hver dag heroppe i den her ladestation og lavede vores telefoner og sådan nogle ting. Så sidder vi her ved ladestationen. Er du ved at lade din telefon? Ja. Ja. Fedt nok. Jeg tror aldrig rigtigt, at jeg sad deroppe, fordi at jeg endte med at have de her to powerbanks, som virkede sådan 4 dage. Og så var der en, der tog hjem, og så fik han min powerbank med at lade den op, så den holdt faktisk i hele turen, hvilket var mega rart. Når man er på festival, så spiser man random ting. Pakket tomater, det er en rigtig lækker ting. Sabrina! Hej! Hej! Hvordan har du lige nu? Jeg har det faktisk med. Fra en skatter. Hej. Noget, som egentlig også var meget smart, altså folk, de havde sat op, det var sådan en bod, hvor der stod, kom og aflever dit skrald. Og så hvis man havde samlet sådan en hel pose fyldt med skrald, så kunne man spinde sådan en hjul. Og på det her hjul, der kunne man vinde alt fra snacks til 2 øl til en kasse øl til alt muligt. Jeg kan ikke engang huske, hvad der stod, men man kunne vinde alt muligt. Hvilket egentlig gjorde, at der lidt kiggede konkurrencen. Okay, nu går du derovre op, og nu går jeg herovre op. Og så samlede vi bare en masse poser og gik op med de her for at spinde et hjul. Hvilket egentlig var mega smart. Altså, det var mega godt lavet for, at folk de rydde op. Jeg synes også, at folk de var ret gode til at rydde op. Og også når folk de skulle kaste op, at så valgte de faktisk at gøre det i en skraldespand. Hvilket var ret imponerende. Når man sidder her, altså det er faktisk blevet sådan en vane, der sidder med et øl, så bliver vi færdige, og så gør man bare sådan der. Altså, det blev bare en vane for folk, men man blev også ret god til at ud op bagefter, altså sådan, fordi der var sådan, man fik sådan, jeg havde det faktisk stadig på, fik det dog aldrig brugt, fordi at der er jo de her bade deroppe, det koster 30 kroner for at få et bad, jeg tog aldrig et bad. Og så hvis man, jeg ved faktisk ikke. Ja, så hvis man havde sin cam, det der cam-område, hvis det så rent ud, så kom der folk og afleder de her armbånd rundt, så man ligesom kunne gå først i køen til et bad, så man ikke skulle du og vente på det. Hvilket også var mega smart, hvilket gør, at folk ligesom gør noget fod op. Og som jeg lige sagde før, så ja, jeg var ikke i bad hele ugen, fordi at jeg er meget nærig med sådan noget, jeg skal ikke betale 30 kroner for at tage et bad. Det har jeg ikke brug for. Så der var sådan en kæmpe vandhane midt i det hele. Altså, det er faktisk lidt det, jeg genkender på smukt. Altså, hvis du ikke ved, hvor du er, så bare følg vandhanen, og så kan du komme hjem derfra. Der badede jeg et par gange, og der er sådan nogle vandstationer lige ved siden af, som stod og fyldte vand i med sådan ting. Og så fik jeg lige skyllet hår der. Det var også ret smart, faktisk. Og så bliver det ligesom onsdag, hvor det er, at musikken begynder at åbne, og folk de er bare klar. Fordi onsdag, det er bare, det var der kom Lucas Graham og Sivas og Justin Bieber og Paul Krebs og alle mulige kunstnere, man faktisk kendte. Alle skulle jo bare ind og høre Justin Bieber. Jeg hørte, at folk de stod i kø allerede på klokken 9 om morgenen, så jeg ligesom at stå forrest til det. Men det skulle vi ikke. Nu er det dag 4 på Smukfest, og det er onsdag. Hej, ja. Ja. Så er vi stået op. Hvordan har du det i dag? Helt igennem forfærdeligt. Glæder du dig til at høre koncerter? Ja. Hvad for en glæder du dig mest til? Lucas Graham og Justin Bieber. Fedt, mand. Vi valgte at tage til fællessang, fordi det var der hver dag klokken 11:30, tror jeg det var. Så var der fællessang, hvilket var mega hyggeligt. Så sad vi der alle sammen og sang med på sangen og sådan nogle ting. Sådan i en times tid. Så det gav bare en stemning op, hvilket var fucking hyggeligt. Men senere på dagen, så var det jo ligesom, at vi skulle hen og høre det her musik, fordi vi havde onsdagsarmbånd. Vi var 3 af os havde part 2, og resten havde onsdagsarmbånd. Så vi alle sammen kunne ligesom tage ind og høre koncerter.
Og vi skulle ind til at høre Lucas Graham. Det startede klokken 3:45. Og vi ved, det tager, altså, man kan tage, det tager en time at gå derhen, hvis man er fuld. Hvis man ikke er fuld, så kan man nok godt gøre det lidt hurtigere. Men, og hvis man skal tage en bus, det kan man så godt glemme, fordi at der er mega lang kø til bussen. Så vi valgte at gå derhen. Så tror jeg allerede, at vi gik klokken 2. Halv tre måske. For at komme derhen til 3:45. Og der var bare altså, folk på stribe hen ad vejen. Det var helt vildt. Som jeg husker det, så var vi nødt, så hoppede vi over hegnet for ligesom at gå ud på vejen, for ligesom at komme foran, fordi at vi skulle nå det. Og folk lige skulle tisse på vejen, og det blev bare kaos, fordi at det tog bare rigtig lang tid. Okay, lige nu der er vi på pitstop. Vi laver en stopper, fordi at tisser! Der er bare pis, og der er så mange, der er på vandring. Rigtig, rigtig tæt vej af vandring, det her. Fordi alle gider bare, så man kan tage bus, men det gider vi bare overhovedet ikke. Hvorfor tager de så lang tid? Cameron har lige en banke lige nu. Det er så langt. Vi skal... Sommer, hvad skal vi? Det kan vi godt nå. Kan vi nå en koncert? Kan vi nå selvfølgelig kan vi nå det. Selvfølgelig kan vi nå det. Og så skulle vi mødes med nogle andre derinde, og så kunne vi ikke finde dem, og så var der nogen, der blev sultne, og så lige pludselig skildes vi alle sammen ad. Og så endte vi med, som før klokken 4, han er på nu, vi skal finde den der scene, hvor der han står på. Og vi endte så med at finde den der scene, vi var tre, så fandt to andre, som vi også kendte. Så vi kan se der, og vi stod bare rigtig langt væk. Vi kunne slet ikke se ham. At det var faktisk ikke sådan mega fedt. Jeg ved ikke, folk, altså, altså når man er sådan lidt fuld, så er man sådan... Jeg er ikke så god til koncerter. Jeg er ikke så glad for koncerter, fordi jeg vil hellere sidde tilbage i campen og hygge mig der. Men jeg tænkte, okay, Lucas Graham. Hvem kan ikke lide Lucas Graham? Så det tog vi hen og så. Men vi stod bare så langt væk, så vi kunne ikke rigtig se ham. Og folk gik frem og tilbage, og det blev bare irriterende til sidst. Og vi kunne ikke finde vores venner. Og så er vi bare sådan, jamen... Skal vi gå? Ja, lad os gå. Så vi ender med at gå. På 3 år siden, vi har stillet os den, stod vi lige her. Sidste gang, vi var på Dansk Festival, stod vi lige her på løsningen. Det var så faktisk meningen, at vi skulle have kommet tilbage året efter at åbne den nye bøgescene. Er I klar? Og sådan en fun fact, så dengang jeg også var på Roskilde, så facetager jeg med min familie, eller min mor og min far og sådan noget, mens jeg så koncert. Og det gør jeg så igen her, som jeg også lige kan se et billede af. Jeg synes, det er lidt sjovt. Men ja, vi alle fem, også, som vi ligesom endte op med, vi endte med at tage hjem. Så vi endte med at gå den ene vej, den vej, vi gik mod til at starte med. Og så spørger vi en, altså, fordi, hvordan kom ud, fordi det er jo en kæmpe skov. Fyldt med alt muligt. Og så spørger vi dem, hvordan kommer vi ud herfra? Vi skal faktisk den anden vej, og det var den vej, vi lige kom fra. Nå. Så går vi helt, altså jeg tror, vi brugte, jeg ved ikke, hvor mange timer derinde. Altså helt vildt. Og vi endte faktisk med, altså, fordi vi gik jo midt i Lucas Graham-koncerten. Så vi endte med at kunne tage en bus hjem, fordi der ikke var så lang kø. Så det var ret. Så vi gik ind tilbage for at vente på at skulle høre Justin Bieber, som kom kl. 12 om aftenen eller sådan noget. Og mig og hende, jeg var sammen med, vi havde sådan lidt den der dårlige oplevelse med, at det var nederen derinde, så vi var sådan, skal vi ikke bare droppe os i Justin Bieber? Og der var sikkert mange, der tænkte, droppede I os i Justin Bieber, når I havde chancen? Ja. Og det, altså inden min veninde, jeg var sammen med, hun endte med at faktisk at falde i søvn, så lige meget hvad, så kunne hun ikke have gjort det, så jeg endte med at være sammen med nogle andre. Men det, jeg hørte så også, at de andre kom tilbage, at det var godt nok ikke den bedste koncert, han havde lavet. At han havde sunget mange sange, som folk ikke kendte, og ja, at han var ikke så god performer, som han plejer at være, og sådan nogle ting. Det har jeg også lige nogle videoer fra, som de andre har taget, som I lige kan se her. Let's keep the party going, man.
Var det godt? Nej, hvorfor? Jeg satte mig ned. Men hvorfor var det dårligt? Altså, jeg har været til koncert ved Lewis Graham og Christoph og sådan noget. De er meget bedre til at få folk med og sådan noget. Han spiller også en masse sang, man ikke kender, fordi han... Hvem kender man ikke? Så blev det torsdag. Dagen de gik mega hurtigt. Og så sidder vi over i Skagen, og så kommer der en og sådan siger, eller I skal hen til dagens mand kl. 12, eller når det var. Så kommer der dagens mand, nå, okay, griner, det gør vi. Og der var bare rigtig mange mennesker, der havde hørt om, at der var dagens mand, for det vidste vi jo ingenting om. Altså, der skete noget sådan nede i den der sø der hver dag, og det vidste vi bare ingenting om. Det var helt tilfældigt, at vi fandt ud af det hele tiden. Vi kunne selvfølgelig også vælge at slå op på det. Men der var dagens mand og Melvin Kikusa, han var vært. Og det foregik på den måde, at der stod en masse piger på række, der, ligesom man ser dagens mand, og så kommer der den her dreng ind, og så fungerer, I ved, sådan ligesom dagens mand, og så til sidst, så ender de med at skal på date, og det endte med, at de skulle fik sådan, de endte med at vinde et par tubillet til næste år, hvilket var ret fedt. Og så skulle de på date ud i sådan en kano, så skulle de ud sejle kano. Det var lidt sjovt, synes jeg. Hvordan det er. Og hvad hedder du i siden af? Jeg hedder Spiers. Spiers, hvor er du fra? Jeg er fra Silkeborg. Silkeborg! Sådan! Dejlig by! Noget andet, der også var lidt sjovt den her dag, det var, altså, nogle gange, så gør man lidt nogle sjove ting og sådan noget. Men hver sådan hele tiden-agtigt, så er der sådan en skraldebil, der kører forbi, hvor der er fem mennesker, der løber rundt og samler skrald op. Altså, fordi at de er frivillige, så samler de poser op og sådan. Så vi sådan, hvor vi ikke prøver at få en tur i den, så vi satte os op i den her skraldevogn og kørte bare rundt i den en time og opbakkede de der mennesker, der var på arbejde. Det tror jeg også, de synes var ret sjovt. Det var i hvert fald ret grineren, synes jeg. Så rigtig mange, der sådan spurgte om, hvad jeg havde ikke dårligt vejr, og sådan, nej, vi havde faktisk rimelig godt vejr. Når man stod op, så var der mega varmt og lækkert vejr og sådan noget, og så måske klokken 1, så regnede der lige en halv time, og så var der godt vejr igen, så det var ikke fordi, det var sådan mega træls. Og så hver dag efter de her, vi var jo nede og så fællessang ret mange gange. Og så hver dag var der også efter sang, så var der erotiske noveller, hvor der kom nogen, der selv havde lavet noveller, og nogen, de havde fundet og sådan noget, og læste noveller op, hvor de læste om alt muligt. Det var... You'll meet him in his dressing room, if you don't mind. I would love to. You're asking about Justin Bieber, right? Men det der så, den her, var det fredag? Jeg tror, det var fredag. Vi vidste ikke, det ville ske den dag, vi vidste godt, det ville ske på et tidspunkt. Og det var så heldigt, at det var lige der, vi havde siddet og set det her erotiske noveller. At så skulle der være nøgenløb. Og det er der hvert år. Det er virkelig sjovt, fordi at der er ikke så mange, der er med til det, men jeg synes mega respekt for dem, der gør det. Og det går ud på, at var der 8 mennesker, så der var 4 hold. Der endte med at være 4 hold. Og det var rene mænd, der var nøgen. De skulle starte med at sådan samle det her telt, og så skulle de skulle starte med at bunde en øl, og så skulle den anden bunde en øl, og så kunne de løbe over og samle det her telt, og de stod bare fuldstændig nøgen. Det var fandme sjovt. Og så efter de havde samlet det telt, så skulle de ud i en kano og sejle hele vejen rundt, sådan et lille stykke, og så skulle de løbe med teltet stadigvæk nøgen rundt om os, der sad her, og så smide teltet, og så bundet et shot eller et eller andet, og så havde man vundet. Og det var virkelig sjovt. Det er godt nok genialt fundet på, og jeg synes, det er fedt, dem der er med. Men som sagt, så var det ret varmt, så man glemmer lidt at drikke vand, og man glemmer solcreme, så man falder hurtigt sådan lidt sammen, man bliver hurtigt træt. Så var der deroppe ad gangen, så fik jeg lige en lur. Eller man lige lagde sig ned. Der var i hvert fald en af dem, jeg var sammen med. Hun sov altid om dagen, sådan før klokken 9-10 stykker. Og så vågnede hun jo midt om natten og var klar til at gå i gang igen, hvor vi så gik i seng. Men man glemmer jo det der med at drikke vand, og så drikker man hurtigt, og der er varmt, og så falder man godt nok hurtigt sammen igen. Og så er det sådan, okay, hvad mad spiser man? Altså,
Man ved jo, den klassiske festivalsmad, det er, at man har 40 dåser tun med. Vi havde i hvert fald ret mange dåser tun med, og så en mayo, og så var det ligesom et lille måltid, man kunne få så. Jeg havde også noget, noget franskbrød med, eller noget toastbrød og Nutella. Men det tror jeg, man spiste én gang, fordi det havde man egentlig ikke lige helt lyst til. Og så havde jeg mine hakket tomater med, som egentlig var en succes. Og som jeg også gjorde en succes for alle andre, de var sådan, sidder du og spiser hakket tomater? Sådan, ja, prøv lige smag. Og det var virkelig lækkert. Hvad havde folk ellers med? Dåsemajs. Og så havde vi bagt nogle pølser med pizzasnegle, som vi også havde med. Og hvad var der ellers? Rugbrød. Og det var sådan lidt de basic ting, som folk havde med. Og så var der alle de her madboder, som jeg synes var ikke så fan af. Mega dyrt. Ikke sådan vildt lækkert. Man kunne få en toast for 45 kroner eller sådan noget. Og burgerne, de var sådan, jeg kan huske den første burger, jeg var så skuffet, fordi der var hverken bacon i eller sådan noget, jeg skulle bare have det hele. Og det var bare ret dyr, og jeg var bare så skuffet, og jeg endte med at købe den samme næste dag også, og sådan nogle ting. Så fandt jeg sådan nogle andre boder, som sådan var lidt bedre, så man skal lige prøve det hele af, før man sådan kan dømme det, tænker jeg. Der er i hvert fald nogen, der var fint nok. Man kunne få alt fra havregryn, asiatisk mad, nudler, brændende kærlighed, chili con carne, burger, nachos, alt det der, alt du kan vælge imellem nærmest. Og der var også en 7-Eleven, hvor man kunne købe pastasalater og sandwiches og sådan noget. Så det var også meget lækkert. Og der var jo de der tre af vores venner, som var medarbejdere. Og vi var sådan hver morgen, når vi stod op, sådan, hvor er de lige henne. Men det var simpelthen fordi, at de kunne få gratis morgenmad over i sådan en medarbejderkamp, og de kunne få et gratis bad. Nogle gange kunne de også få gratis mad, og de måtte, ja, det var så vildt lækkert ud, det de fik. Der var vi godt nok lidt chillet nogle gange. Men det krævede vel også, at man skulle stå op til det. Det gjorde jeg i hvert fald ikke. Nej. Men så kom vi sådan til den sidste dag, og folk var ved at være rigtig smadret. Altså, jeg ville rigtig gerne have, nej, det ved jeg ikke, om jeg ville, men jeg havde sagt til mig selv, at det godt kunne finde på at tage hjem lørdag. Men ellers vi hjem søndag, så ventede meget hyggelig dag. Det var sådan lidt svært at komme i gang og være på og sådan noget her den sidste dag, men det var den sidste dag, så man gjorde lidt, som man kunne. Og så vågnede man dagen efter og var helt færdig og skulle til at pakke alle sine ting ned. Det var egentlig meningen, at vi havde haft det vores telt med hjem, men det var sådan lidt ødelagt, så det gjorde vi ikke. Så faktisk ikke nogen af vores telt med hjem, kun tre af dem, tror jeg, der tog sådan en fælles telt med hjem. Og vi skulle pakke vores ting, og det var sådan lidt, det tog virkelig lang tid, fordi sådan, der lå spredt tøj ud over det hele, så det var lige sådan, hvis der var vist og sådan nogle ting. Men vi fik pakket det hurtigt ned, og vi skulle lige vente på nogle andre. Og det var bare kaos med, fordi at jeg havde ødelagt min skulder. Jeg havde væltet dagen før, så jeg havde kun én arm at være på. Altså sådan, jeg havde virkelig ondt, og jeg var næsten blevet helt syg, fordi det gjorde så ondt. Så det var sådan mindre arm at være med, så vi var tre, også tre, der gik ned med de første ting i bilen, og endte med at få det så dårligt, sådan, fordi det gjorde så ondt. Så jeg blev nede ved bilen, mens de andre bare tingene tilbage. Og jeg hørte bare, at det var sådan lidt halvkaos, fordi at når man skal hjem, så vil man bare gerne hjem. Så det var i hvert fald den tur på Smuk. Og det vil jeg helt klart gøre igen. Det er jo tredje år, jeg er på Smuk. Fjerde gang, jeg er på festival. Jeg elsker bare festivaler, for det er så hyggeligt. Man møder så mange nye mennesker, og også koncerter, hvis man er til det, så er det også fucking fedt. Men mega fed festival, og det sker helt klart igen. Men tak fordi I så med.